God aften, kære mennesker, og velkommen til den her lille snak om, hvordan og hvad der skal ske i Karmaklubben i november måned. Mit navn er Lone Rasmussen, og jeg er stifter af konceptet. Karmaklubben startede i København for 15 år siden, efter en aften, hvor jeg havde haft en rigtig, rigtig, rigtig træls bytur, og tænkt, ej, nu laver jeg simpelthen min egen fest. Og det, jeg savnede, det var en fest, der for det første startede noget tidligere på aftenen, og savnede jeg den der privatlivsstemning, som man kender fra bryllupsfester og runde fødselsdage og andre lejligheder, hvor ens venner og bekendte samles. Og den der følelse af, at alle står og hopper i sofaen til Nick & Jay. Det var den, jeg gerne selv ville opleve ude i nattelivet. Og da jeg ikke rigtig fandt det, så fandt jeg på selv at lave sådan en fest. Og det hedder så nu Karmaklubben, og findes altså mange, mange steder rundt om i landet. Jeg byder velkommen til, og tak fordi I har lyst til lige at bruge et par minutter her. Det, som jeg vil bruge tiden på at fortælle jer om, det er, jeg vil fortælle jer lidt om to nye steder, vi starter i 2024. Og så vil jeg fortælle om julefrokosterne og lidt om nytårsaften. Det er jo sådan, at vores datoer kan I finde inde på Karmaklubbens hjemmeside, som sjovt nok hedder karmaklubben.dk. Og hvis du ikke er ud af Facebook, så kan du også gå ind under begivenheder her på hovedsiden og finde dem. Først lidt om, hvor vi gerne vil starte i 2024. Vi vil rigtig gerne åbne op i Ebeltoft og i Hillerød. Så hvis der er nogen af jer, som enten selv eller måske kender nogen, som kunne tænke sig at have lyst til at starte de afdelinger op i Ebeltoft og Hillerød, så må I meget gerne tagge dem under videoen her. Når man skal starte en ny afdeling af Karmaklubben, så er det meget vigtigt, at man har et rigtig godt team af mennesker, som er funderet, som har lyst til at byde velkommen til gæsterne, som er, enten er selv er glade for at danse, og hvis man ikke er den store dansemus, så har man i hvert fald det her overskud og den her glæde ved at tage imod folk, der i en eller anden grad har lyst til at være, skal man sige, sådan ansigtet for Karmaklubben. Der er ikke sådan noget med at slippe rundt på stole og bord og stå i bar og sådan noget. Det er ikke det, det handler om. Det handler meget om at være en del af stemningen, kan man sige. Så hvis der er lige nogen, der dukker op i hovedet på jer, så tag det nedenunder. En lille praktisk ting. Jeg har erhvervet mig en halsbetændelse. Så derfor så... Nå, der gik lys også, kan jeg se. Nå, så jeg har været mig en halsbetændelse, så jeg drikker flittigt te af mit hele årlige nissekrus her. Så det håber I vil have mig, I vil bære over med. Karmaklubbens store arrangementer, det er julefrokost og det er nytårsaften. Og julefrokost, det har vi i Thy, og vi har i Kolding, og vi har i København og Aalborg. Jeg får lyst til at sige, at vi har et sted mere. Det er simpelthen. Og Aarhus selvfølgelig. Ja, fem steder. Byerne, det kan I gå ind og se, også både på hjemmesiden og herinde på Facebook. Og det, der er fælles for de arrangementer, det er, at man kan vælge at komme og spise, eller man kan komme, når dansegulvet åbner. Lige på nær i Kolding, der spiser vi ude på en restaurant, og så går folk i samlet flok hen der, hvor festen er. Men de andre steder, foregår det under samme tag, om man så må sige. Et spørgsmål, vi ofte får stillet, både i forhold til julefrokost og i forhold til nytårsaften, det er, om man kan komme alene. Og hvis man ikke kommer alene og kommer med nogen, og man kan reservere bord. Det er sådan, at hvis man kommer over 8 personer og derover, så skriver man til os ind i Karmaklubben, og så sørger vi for at booke et bord til jer, så I kan sidde sammen. Og ellers, hvis I er 7 personer derunder, så bare vip stolene, og så ved man, at det er ligesom reserveret til jer. I forhold til at komme alene, så er det sådan, at vi har rigtig mange gæster i Karmaklubben, og sådan har det faktisk altid været, som af en eller anden årsag kommer alene. Det er jo sådan, at der kommer mange årsager til, at man kommer med sig selv. Det kan være, at ens kæreste er på arbejde. Det kan være, at vedkommende ikke er den store dansemus. Så hvis man vil ud og danse, så vil kæresten måske hellere, det ved jeg ikke, et eller andet, hvad de nu gerne vil, og så vil man gerne ud selv. Og så kan det jo være, at man er måske flyttet. Og vi har mange eksempler på, at der er mennesker, der er flyttet faktisk fra en afdeling af landet, hvor der har været en karmaklub, til en anden afdeling af landet, hvor der har været en karmaklub. Og så har vi sådan kunne se folk få en ny omgangskreds på den måde. Og jeg ved
fordi nu har jeg lavet det her i 15 år, så jeg har hørt mange mennesker sådan bekende den der lidt nervøsitet eller en form for angst, der måske er et stærkt ord at bruge, men sådan en vis tøven, fordi de kunne opleve den her følelse af, når kommer jeg så bare til at stå som palle alene i verden, og hvad hvis alle folk kender hinanden, og så står jeg bare der. Og jeg kan simpelthen godt forstå den følelse. Jeg kender både til, hvordan det er at føle det, og jeg har også oplevet det, så jeg forstår godt, hvad der menes med at føle det. Det jeg kan sige, det er, at Karmaklubben hedder jo Karmaklubben af en årsag. Karmaklubbens arrangementer, altså der er jo masser af mennesker ude på Facebook, der laver fester, ikke? Skide godt. Jo flere folk, der fester, jo bedre. Det er altid min instinkt til. Det der med Karmaklubben, det er, at karma betyder jo, altså det er jo et udtryk for, at det du sender ud, får du tilbage. Det du putter ned i jorden, det er det, der blomstrer op. Altså der på en eller anden måde er en årsag, virkning, effekt. Og de mennesker, der kommer i Karmaklubben, altså uden at det er folk, der hverken mediterer eller går i fodformede sko, eller drikker gulerodsjuice i stedet for vodka. Altså, på en eller anden måde, så er det folk, der har måske et eller andet sted i baghovedet, sådan en eller anden god fornemmelse af, at nå ja, hvis man giver lidt venlighed ud, så er der en god chance for, at man selv får det bedre, og så kommer det måske også tilbage på en eller anden måde. Altså, når man går ind i den her Karmaklubben, så tror jeg på en eller anden måde, at det ligger som sådan noget, man på en eller anden måde, i et eller andet omfang, sådan kan skrive lidt under på. Og det er altså min erfaring, at folk er enormt gode til at snakke med hinanden, fordi jeg tror, at den type mennesker, der har lyst til at gå til sådan noget, der hedder Karmaklubben, de besidder en eller anden form for naturlig åbenhed og venlighed. Og det er jo ikke alle mennesker, der nødvendigvis er sådan, hej, kom og sæt dig her ved siden af os. Det kan være, der er nogen, der er lidt mere afdæmpet, men de er sådan klar på at tale sammen og åbne. Og noget, der er meget sjovt, det er, når vi holder for eksempel nytårsfester, så plejer jeg altid at gå op og spørge, når vi starter, også til jul faktisk, og egentlig også til påskefrokost, nu jeg tænker over, så gjorde vi sidste år, og spørge, hvor mange mennesker, jeg plejer at sige, hvor mange af jer har aldrig været i Karmaklubben før? Og så sådan nogle store arrangementer, ikke? Det er over halvdelen, der rækker hænderne op. Og jeg bliver lige overrasket over det hver gang. Jeg tror, vi har holdt Karmaklub i 15 år, jeg tror, vi har holdt spisearrangementer. Jeg mener, første nytårsaften, der var i 2013. Gud, 2013, så er det 10-års jubilæum. Det har jeg slet ikke tænkt over. Ja, altså for nytårsfester. Og det kommer bare bag på mig hver gang, at der er den der, ja, vi vidste ikke rigtigt, hvad det var, men nu er vi altså mødt op alligevel. Så folk, der har den der måske sådan lidt åbne tilgang til tingene, og sådan lidt eventyrlig måde at være på. Altså, de er relativt nemme at komme i snak med. Jeg vil selvfølgelig ikke garantere, at det er alle, der er sådan. Men der er den der summen af sniksnak til arrangementer. Og det, så hvis der er nogen, der sidder derude og tænker, ah, jeg ved ikke rigtigt. Altså, sådan er det jo mange ting i tilværelsen, at hvis man tøver lidt, så kan man vælge at sige, ah, jeg tror, jeg lader være. Men man kan også sige, ah, jeg tror, jeg lige prøver at se, hvad det er. Og ved I hvad, hvis det er, at du sidder og har det sådan, og det bare bliver er bare en kæmpe skød oplevelse, ikke? Så kan du jo altid krydse det af listen, og så være sådan, nå, det var ikke noget for mig, så gør jeg noget andet. Kan I se? Altså, det er der selvfølgelig en chance for. Altså, det kan man jo ikke, altså, hvis man skal være ærlig, kan man jo ikke udelukke det. Jeg tror bare ikke, sandsynligheden for dig er særlig stor. Det, jeg tænker, jeg tror, sandsynligheden for dig er stor, det er, at du får sådan en oplevelse, og jeg tænker, nå, det er sgu da meget fedt, det her. Og så, og når nogen kommer til Karmaklubben, kan man altid sige, nå, hvor længe har du kommet i Karmaklubben? Og I ved, så har man et eller andet at snakke om, ikke? Så jeg kan kun anbefale det. Det er jo nok at sige, at det er mig, der har fundet på det. Jeg prøver virkelig at gå mit hoved igennem og se alle de gæster og alle de mennesker, jeg har set komme, og så sidde og falde i snak. Det er jo det, der er så dejligt ved at lave Karmaklubben, det er, at man ser jo mennesker blomstre op lige for øjnene af sig. Ikke? Hvis der er nogen af jer, nu sidder jeg jo bare og siger det, hvis der er nogen af jer, der kigger med nu, der har sådan nogle erfaringer, hvor I også måske engang kom solo til et arrangement, og så I faldt i snak med alle mulige, altså, så skriv nedenunder, fordi så dem, der sidder og tøver, skal de måske læse det. Og udover det, så har vi jo bare alle mulige andre skønne mennesker, der kommer i Karmaklubben. Vi har jo folk, der er kommet i Karmaklubben siden vi startede, og det er jo helt mirakuløst fantastisk. Nå, jeg beklager, jeg skal passe på stemmen. Nå, så det her med at komme solo og komme i brugrupper, det er det ene spørgsmål, vi ofte får både omkring jul og nytår. Det næste spørgsmål,
det er, hvad for noget musik vi spiller. Og Karmaklubben spiller en god blanding af danseglad popmusik fra før og nu. Så det vil sige, at hvis du godt kunne tænke dig at komme til 80'er fest, eller godt kunne tænke dig at komme til 90'er fest, så skal du ikke til Karmafest. Gå til nogle fester, hvor det er temaet, hvis det er det, der gør dig glad. Men hvis det gør dig glad at komme til en fest, hvor der er en rigtig, rigtig god blanding af musik fra før og det aller nyeste musik, så er Karmaklubben virkelig et godt bud. Vi spiller ikke rock, vi spiller ikke rap, og vi spiller ikke noget stille musik. Så det er sådan noget gang i den, og vi plejer at sige, at vores fester er nogle svedige fester, fordi det er danseglæden, man samles om. Og hvis du er en af dem, der lidt bedre kan lide at stå i baren, så er du altså ikke sådan, at der kommer nogle hiver dig i øret eller i næsen og siger, kan du så komme ud og danse, fordi Karmaklubben er der til fest. Det er jo ikke sådan, det fungerer. Og der er jo masser af folk, der står i baren og sådan hænger lidt ud. Og der er også nogle gange, vi har også en del par, der kommer, hvor den ene tydeligt er sådan en total dansetype, ikke? Og den anden er sådan lidt mere, okay, jeg tror bare lige, at jeg sidder her og hænger lidt ud, ikke? Men det er altså danseglæden, der er jo så også. Og jeg synes bare, det er så fedt, det der med, at I ved, når man kigger rundt til sådan en fest, og folk bare danser, og man kan bare se, der med sveden springer, ikke? Altså, det er bare den der uhæmmede, lækre, løsslukkende danselyst. Altså, det er godt for en at opleve, det er det. Det er sundt, vil jeg mene, at have det her mentale frirum, hvor man bare kan danse og fyre den af, og så kan man gå ud og tage sig af det i tilværelsen, man skal bagefter. Det giver noget energi og noget glæde til at kunne træffe nogle bedre valg for sig selv. Så er der folk, der spørger til alder, og fordi der jo serveres, der er fuld bar til mange, så skal man være over 18. Jeg tror, hvis man skulle skyde på en aldersgruppe, så er det sådan midt i 30'erne til midt i 60'erne eller sådan noget. Det er meget svært at sætte alder på folk, og vi gider egentlig ikke at indgå i aldersdiskussioner. For det første, så må man ikke opbevare folks alder. Og for det andet, så er det i bund og grund en pointeløs diskussion eller snak at have. Fordi det handler mere om bølgelængde mellem mennesker. Og hvis de mennesker, der er der, de ligesom på en eller anden måde har den der tanke om, det er fedt, vi går tidligt ud. Det er fedt, vi får musik alt muligt blandet fra før nu. Det er fedt, der er det der fokus på dans. Og det er fedt, at man kan komme i strutskørt, eller cowboybukser, eller t-shirt, eller jakkesæt. Altså den der sådan gode blanding af det hele. Det er det, det handler om i bund og grund. Nu skal jeg se, om jeg har været igennem det hele. Det vil jeg egentlig mene, jeg har. Er der nogen, der har nogle spørgsmål, så kan jeg lige se her. Der er en, der siger her, hun siger, prøv det, kommer altid solo og har kun været uheldig en enkelt gang, og jeg har været der mange gange. Ja, der kan I selv se. Sådan er det jo med mange ting. Ikke både med Karmaklubben, men alt muligt andet. Det her med, at så noget, man virkelig godt kunne tænke sig at prøve, så kan man kaste sig ud i det. Og så hvis det ikke er noget for en, så kan man sige, ah, jeg tror jeg springer over. Men hvis man så synes, det er fedt, så har man til gengæld så mange timers glæde foran sig. Og det er jo det, det handler om. Ja. Omkring nytårsaften, så skal man skynde sig op og bestille billetter, fordi vi plejer at sælge ud. Og billetterne det gælder både til julefrokost og nytårsaften, billetterne kan ikke refunderes, men de må gerne overgives til andre mennesker, det vil sige, de er ikke personlige. Og i forhold til mad, vi gør meget ud af, at både til julefrokost og til nytår, at der kan man godt blive mæt, selvom man ikke er kødspiser. Vi tager ikke hensyn til sådan noget med gluten, men man kan se menuerne, de ligger inde, på de respektive Facebook-begivenheder og inde på hjemmesiden selvfølgelig. Så der kan I se det. Så, det skulle vist være det, tror jeg, søde mennesker. Jeg vil gå tilbage til sengen igen, skulle sige, og pleje min halsbetændelse. Og så kan jeg se, at jeg har taget en lille næseuge her på, for jeg er ved at komme i... Se, det er noget sjovt, når man sidder og laver sådan noget med at tænke på julefrokost, og sidder og laver julefrokostgrafik og sådan noget, så bliver man sådan lidt juleagtig af det. Det er egentlig meget hyggeligt. Nå, men... Og tøj måske! Har vi snakket om tøj? Nej, hvis det ikke er sådan et rigtigt spørgsmål. Det er ikke så meget mere, men for nogle år siden, så synes jeg, at jeg fik mange mails fra folk omkring, hvad tøj man skulle have på. Nå, det er måske, fordi vi holdt det så mange gange, så nu har man efterhånden set videoen og sådan noget. Altså, der må jeg simpelthen sige, at især til julefrokost og nytår, som jo primært det, som folk har spørgsmål til i forhold til tøj, der har jeg sådan, ved I hvad, giv den maks gas, hvis I har lyst til det. Altså, sidste år i København, der havde jeg faktisk 3 kjoler,
Fordi at det var så længe siden, vi havde haft en nytårsaften på grund af nedlukning. Og så var bare sådan, at skulle sige, at kjoler bare en fuld gas. Så hvis der er nogen, der har lyst til det, så gør jeg bare det. men ellers, altså så, Karmaklubben, der er meget højt til loftet i Karmaklubben. Så altså, kom i det, I har lyst til, basically. Det er det, jeg kan sige. Ja. Og man må som sagt gerne skifte tøj, hvis man har behov for det. Ja, det var det, søde mennesker. Tusind tak. Jeg håber, at det var fyldestgørende, det her. November måned i Karmaklubben. Er der spørgsmål, så skriv dem ned under her, og så prøver vi at gå ind og besvare dem i løbet af det næste stykke tid. Ha' det godt.